Skal vi have skrækket holdet? Yes. Se op og... En time inde i første fisk i dag, Johnny. Der kan en lille smule mere brems på den der, tror jeg. Er I andre oppe, eller? Känns det bra? Ja. Stak, come on, hold on. So, what is it, Johnny? Thank you.
Ja, det er dem. Ja, lidt spørbe, ikke? Ja. Ja, så. Vej, jeg så er hyggelig at slå op. Herligt. Det var det egentlig din fiske. Ja, men jeg hadde jo en annen på, så. Det var så klart å sælge den torsken. Ja. Jeg skal ikke ha den her. Jeg bare låner den. Ja. Vi har kanondrift her. Vi måtte gjøre noen slipper, Sifan. En og en halv, 1,8. Ja, det er sikkert. Vänta till den har... Vänta till den har... Jag klarar lite.
Vi tager jækken først. Ind og der. 1,25, det er vel mit bedste gæt. Hvor hård er vi? Mot bande, mot stokke. Vi venter til den har...